Lig behageligt med lukkede øjne. Og forestil dig, at du indånder en skøn følelse af afslappethed. Og når du ånder ud, giver slip på al anspændthed eller stress fra dagen. Sådan at for hver indånding spreder den forløsende og befriende afslappethed, så bare mere og mere i kroppen. Og forestil dig, at dine øjne er så afslappede, og dine øjenlåg så tunge, at du ikke ville orke at åbne dem. Du kan ligefrem forestille dig, at øjnene er så lukkede, at selvom du skulle forsøge at åbne de øjne, så ville de bare forblive tunge og lukkede. Og lad den behagelige afslappede følelse fra øjnene flyde ned i kinderne, ned i kæben, der bare får lov at give slip. Op i øjenbrynene og i panden, der tit kan bære på bekymringer for dagen. Så slap af i hele ansigtet. Giv slip på kæben. Slap af i kinderne, øjnene, øjenbrynene, panden. Og lad den følelse flyde hen over hovedet og ned i nakken, ud i skuldrene, der bare får lov at give mere og mere slip nu. Og den følelse flyder ned i armene. Alle spændinger eller anspændthed, infiltrationer flyder bare fra skuldrene og nakken ud igennem armene og videre ud igennem fingerspidserne. Og en befriende, forløsende følelse af afslappethed flyder fra skuldre, nakke og hals ned igennem kroppen. Igennem hver en fiber, nerve og muskel flyder igennem rygsøjlen, gennem maven, lænden, ud i benene, gennem lårene, knæene, læggene, anklerne, fødderne. Hele vejen ned til spidsen af dine tæer. Som flyder der en befriende bølge af afslappethed fra toppen af dit hoved hele vejen gennem kroppen. En bølge, der skyller al uro eller anspændthed eller stress med sig langt væk. Og efterlader kroppen tung og behagelig doven, så det føles som om, at du bare synker dybere og dybere ned i en bedre og bedre og mere befriende, afslappet, forløst og skøn følelse. Og alle lyde eller stemmer, du måtte fornemme udefra eller høre inden for dig selv, gør det bare nemmere og nemmere at give slip og være til stede i den afslappede følelse. Om et øjeblik, ikke nu, tæller jeg fra 10 til 0. Og for hvert tal kan du bare fordoble den følelse af afslappethed i hele kroppen. 10. Dybere og dybere. 9. For hver rolig vejrtrækning. 8. For hvert rolige rytmiske hjerteslag. 7. Dybere, dybere. 6. Og jo mere du slapper af, jo bedre føles det, og jo bedre det føles, jo mere kan du bare slappe af. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Og giv helt slip nu. Flydende, svævende, drivende, ind i en vidunderlig og befriende, skøn følelse af afslappethed, ro, harmoni, balance og velvære.
Forestil dig, eller lad som om, eller bare gå ud fra, at foran dig er en smuk, bred trappe med 20 trin. Og forestil dig selv stå øverst på den trappe. Du er afslappet, rolig, vel tilpas, og med en skøn følelse af velvære. Se dig selv intelligent, humoristisk og med en charmerende, naturlig selvsikkerhed. Og det bringer fornemmelsen af et lille smil på dine læber. Og se dig selv med den krop, du ønsker. Du er på din ideelle vægt. Brug et øjeblik på virkelig at komme i kontakt med det billede. Mærk det. Og begynd virkelig at føle det. Virkelig komme i kontakt og mærk det nu. Mens du begynder at føle den positive følelse i kroppen og dit sind. Mens du ser dig selv stå øverst på den trappe, selvsikker og med overblik, ved du, at hvert trin forstærker og bekræfter, at det her virkelig, hvem du er nu. Og den sandhed fylder dig op som en indre styrke fra din identitet, som en vinder, der stråler på dine omgivelser. Og nu begynder vi turen ned ad trappen, med venstre fod først. 19, 18, 17, og det føles mere og mere overbevisende. 16, 15, 14, føles bedre og bedre. 13, 12, 11, 10. En motiverende sandhed, der bare føles endnu stærkere og endnu mere overbevisende. 9, 8, 7, 6, 5. Og hvert trin forstærker den følelse af motivation og lyst til, at det her, det er dig. 4, 3, 2, 1, 0. Og forsejler det underbevidste billede dybt i dit sind, som en motiverende styrke, der begynder at arbejde for dig og arbejder i dit liv nu. Og forestil dig, lad som om eller gå ud fra, at du igen ser dig selv stå øverst på den trappe. Glad og charmerende selvsikker med din ideelle vægt. Og så svæv ind i det billede af dig selv. Så du er inde i dig selv. Indånd det billede i hver celle i kroppen. Mens du ser ned på dine 2 fødder. Og gå ned ad trappen med venstre fod først. 19, 18, 17, 16, og det føles bedre og bedre. 15, 14, 13, 12, mere og mere overbevisende. 11, 10, 9, føles endnu mere sandt. 8, 7, 6, bedre og bedre. 5, mere og mere overbevisende. 4, mere og mere motiverende. 3, som en skøn fornemmelse. 2, føler i hele kroppen. 1, 0. Og forsejler det underbevidste billede dybt i dit sind, som en motiverende styrke, der begynder at arbejde for dig og arbejder i dit liv nu. Jeg vil give dig nogle få øjeblikke til at gennemgå i dit eget sind grundene til, at du ønsker den nye vægt. Og når du hører min stemme igen, vil du tillade dig selv at gå endnu dybere.
Dit underbevidste sind vil begynde at finde kreative, sjove, sunde måder at bevæge din krop, forbrænde fedt og give slip på overflødig vægt. Du begynder at få det bedre og bedre med din nye sunde vægt, og alt hvad det betyder for dit liv. Det billede bliver stærkere og mere overbevisende i dit sind. Din motivation og dit indre drive gør dig emotionelt og mentalt gladere for hver dag. Du vil måske opleve, at du regelmæssigt træffer tilfredsstillende sunde valg for at tabe dig og opnå mere sundhed og glæde i alle områder af dit liv. Det kan være, at du lægger mærke til, at du hver dag har en tendens til at fokusere på alt det positive og fokusere på alle de ting, du er taknemmelig for i livet, og alle de måder, dit sind og din krop arbejder for dig. For din krop og dit sind arbejder sammen for at opnå dit mål. Når jeg tæller fra 3 til 0, vil du på 0 være parat til at sove dybt og roligt. Og når du vågner på det passende tidspunkt, vågner du op positiv og dybt motiveret for at forblive fri i dit liv. 3, 2, 1, 0. Parat til at falde i en dyb og rolig søvn nu.